Jeg ved, du har boet i England i lang tid. Kender du noget til dansk musik? Dansk popmusik? Nej. Jeg gjør jo det, da. Kender du News? Nej. Nej. Ikke sant? News i det hele tatt, med, både i overført betydning og i... Ikke sant? Det er det dårlige med, altså, men det er den også hjemme i Norge, vet du. Jeg kjenner til de som har sklidd over grensa i større grad. Ja, klart. Sanne Salmonsen og litt grann. Og... Kim Larsen. Ja, selvfølgelig, altså. Ja. Kim Larsen husker jeg best fra min tid på asyl i Norge. Hvordan det? Nei, jeg jobbet på mentalsykehus. Ja, ok. Og da hørte jeg Kim Larsen hele tida. Ja. Hørte stemmer. Ja, det lyder meget interessant. Men nu tager vi lige News først. Det var sådan et orkester, som har undergået en masse udskiftninger. Den sidste udgave af News, dem står Nadja Steiner, Jette Schandorf og Peter Biker. Og vi skal se 3 videoer, hvor den ene er med Søs Fenger, som jo var sanger i News på et tidspunkt. Den første det er News, og det er Alle andre siger, og så Søs Fenger med Kun et kys herfra, og til sidst News igen med Her er min sang til dig.